Så blev det weekend, og jeg er sindssygt snottet og nærmest ved at blive kvalt i mit eget snot. Men derfor kan vi jo stadig godt lave en god video. Vi skal simpelthen se på den her head unit igen fra Jonsson. Den her gang, der skal vi have den peppet op og personligt gjort, fordi hvis du har sat i 10 biler, der har skiftet den her radio til noget med touch, så er det typisk sådan en som den her, og så ligner det bare det samme og det samme og det samme. Så vi skal have den her personligt gjort, så den bliver meget federe og faktisk også lettere at betjene, når du kører. Og vi starter simpelthen bare med at kigge på standard interfacet her, altså UI'en. Det her, det er 4.0, 3.0, den ser lidt anderledes ud, men det er det samme. Og kører du den her i et andet mærke, fordi de findes også i noget andet end Jonsson, så får du typisk det samme, hvor der bare rykket lidt rundt og lavet lidt om i farverne. Vi kan lave lidt om i temaet. Den har vi der. Så har vi noget det der, og vi har noget sort og noget... Ja, den er ikke særlig spændende. Og det er faktisk det, vi kan. Og det ligner fuldstændig det samme. Og har du kørt i 10 forskellige biler med den samme headhjul, så er det her ikke særlig spændende. Det vi kan sige, jamen det er jo, at vi kan sige, at det her ikon, det gider jeg ikke at have her. Så tager vi lige noget andet, der ligger ind i stedet. Og alt efter hvilken head unit du har med en dårlig firmware, så kan den ikke huske det her, når den starter op igen. Så det vil sige, at så er det faktisk ikke så sjovt med det her interface. Og det er det samme med radioen. Går du ind i de avancerede indstillinger, det er jo så dem, vi har her. Går ind i car infotainment, går ned i bunden, about device, her i den avancerede menu 8888, OK. Laver om i et eller andet. Så alle de her favoritter, du har inde i radioen, de bliver simpelthen glemt. Det er jo hammerringe designet, for at være ærlig. Nå, men det vi så skulle finde ud af her, det er jo i stedet for det her standard interface, som på en måde også er lidt sløvt, kan vi lave det her meget federe, og det kan vi heldigvis. Nu hvor vi kommet lidt tættere på, så vi se, hvordan det her tidpasning det virker, når det bare kører. Vi starter med boot screen her, Android 12, så kommer den til at stå Android igen. Det tager lige en 10-12 sekunder. Og vi venter fortsat. Men den skulle meget gerne starte i den nye launcher med det valgte tema. Og automatisk komme over på PowerAmp og afspille musik. Den har jeg været nødt til lige at mute nu her, men det virker bare skide godt. Og igen, meget nemmere at betjene, meget mere intuitivt, bedre UI, altså interface, end standard efter min mening. Og du kan tilpasse det røren ud af bukserne med tasker ved at automatisk starte op. For eksempel også Google Maps kan du sætte til at starte op i baggrunden. Så er den altså meget mere hurtigt klar, når du skal bruge den, i stedet for at du først starter den op, og så skal til at indtaste, mens du kører. Så er det faktisk smart at starte den op i baggrunden. Og hvis du har det ligesom mig og tænker noget personlighed og noget unikhed, det er super fedt, jamen så er det simpelthen bare ind i menuen, Team, sørg for at du har en gyldig licens til det, de kalder VIP. Hvis ikke, så kan du købe den herover eller kontakt Jonsson Store, hvor du ofte kan få den gratis. Når du så har valgt et tema, du synes er rigtig fedt og har aktiveret den, så går du simpelthen bare ind i indstillinger, hvis jeg kan ramme. Ind i launcher. Sæt det for desktop, det skal du sørge for, at det er den her, vi bruger som start-app, ellers så virker det ikke korrekt. Og så skal vi ind i indstillingen igen, sæt den til autostart, og så er der faktisk ikke flere ben i det. Og så du automatisk kan opstarte musikafspilleren, så går vi simpelthen herind og trykker på alle apps. Vi tager tasker, vi går ind i task, der var vi heldigvis. Vi laver en ny hernede. Create. Vi kalder den bare i musik 2. Yes. Action. Det er en app, vi gerne vil have startet. Launch app. Så finder vi vores app her, det var PowerAmp. Det er fint, som det er her. Vi går tilbage. Så har vi musik 2. Går ind i profiles. Create. Nu skal jeg huske, at det var state. Så skal vi have noget power og noget any. Skal jeg til at huske her, det var power. Any, det var præcis sådan der. Går tilbage. Musik, det var så start 2, men never mind. Så nemt kan du opsætte reglen, så vil den automatisk starte med bilen. Så nem at sætte op, især med tasker, og så kan du sætte alle mulige ting op, hvis du hedder vil have radioen. Så tager du selvfølgelig den i stedet. Og jeg synes jo, PowerAmp fungerer bedst, men vi kan lige prøve at se her, fordi den fungerer nemlig ikke så godt som standard. Så vi skal lige ind i indstillinger. Lyd. Lydfokus. Genoptag efter opkald, fortsæt ved start, genoptag ved genåbning. De skal lige aktiveres alle sammen, før det fungerer, som du egentlig regner med, at det skal. Så vil den automatisk starte op og afspille musik, uden du skal røre en finger, især hvis du har brugt tasker på plug-in. Og det her, det er bare en meget bedre afspiller, og den er meget mere sikker at køre med, fordi den kræver ikke så lang tid, og navigationen er super nem, når først du lige har sat dig ind i, hvordan det virker. Alle sange, vi kan søge på noget, hvad har vi her? Vi har noget matematik. Se, så har vi Walkman.
som jeg så ikke har licens til at afspille her i videoen. Men det fungerer bare godt, og du kan langt bedre gøre det her, mens du kører, end med så mange andre af de her radioplayers. Så jeg synes, det fungerer skide godt og nemt at betjene. Hvad er der bare, som er fantastisk her? Merry Christmas, Brian Adams. Ja, hvorfor ikke? Og vil jeg gerne lige shuffle lidt i musiktracket her, så kan jeg sagtens det. Jeg kan stadigvæk lave ret betjening. Så alt i alt, så synes jeg, at det her det fungerer meget bedre. Og når du bruger den her tredjeparts launcher, som faktisk også er indbygget, jamen så er det, at du får problemer med FM-afspilleren, fordi det virker ikke som standard. Vi kan lige se, at den virker her. Hvis jeg kan ramme her i den kude her. Så den er der jo og virker egentlig, som den skal. Igen, jeg kan ikke få lov at afspille noget, fordi jeg ikke har licens til det. Men så er det simpelthen bare ind i alle apps. Du skal finde din favorit file browser. Set Archive Pro, hvor jeg lige. Vi går ind i SD-kort. Jeg skal nok linke til det her. Vi tager i min mappe her med shortcut. Launchers. Og så skal du have den, der hedder Radio APK installeret, for så kan du ikke rigtig åbne radioen. Så ja, det er lidt øv, men sådan er det. Og så virker det. Og den kan du så også sætte mig igennem tasker til at starte op automatisk. Og jeg så siger, at vi gerne vil have ændret vores ikon her til noget Google Maps. Jamen, så går vi simpelthen bare ind og holder fingre nede på den. Vælger Maps. Går ind igen på den. Display. Vælger det rigtige ikon. Det bliver den der. Og siger Save. Så jeg kan ramme igen der. Og starter appen op. Og voilà, så virker det. Og hvis du ligesom mig synes det der med, at den tager for meget batteri, det er ikke lige det fedeste, jamen så kan du heldigvis hurtigt gå ind i indstillinger her. Car Infotainment, Common. Og så har vi det her Sleep Mode, den skal du sætte til off, den står til on som standard. Den starter meget hurtigere op, men det tager godt nok også en del strøm. Så det her det blev lige en kort video om, hvordan du tilpasser din Jonsson Head Unit, eller hvilket mærke du nu har købt. Det her det fungerer bedre, det er mere sikkert, det går hurtigere. Og igen, opstarter du for eksempel Google Maps i baggrunden med tasker, jamen så er det så meget hurtigere at bruge de her apps, hvor du ikke skal vente på, at de loader alt muligt andet. Du skal selvfølgelig lige vælge en enhed, der har lidt mere ram end bare de to, så en 6-8 stykker, så er du skide godt kørende, og så spiller alt bare, uden du begynder at føle, som om det bliver noget sløvt noget. Den her launcher, altså Alternative Startup Application, jamen den er bare lidt hurtigere og gør det også nemmere. Så jeg synes faktisk, det her det er vejen at gå, og igen, så ligner den jo ikke de 10-20 andre, der sikkert kører rundt i dit nabolag, hvorfor ikke jeg så har skiftet den her head unit, for så er det bare det samme og det samme og det samme.